Skål, Per! Ja, jeg drikker ellers ikke øl. Jeg undtager, når jeg har ondt i maven, og det har jeg ofte. Det er håbløst. Ved du, hvad brød hedder på latin? Lad mig nu bare komme på. Genitivus pani. Dativus pano. Vokativus pane. Jeg er bare rolig, det kan godt være, det virker kedeligt, men jeg skal nok peppe det hele op. Vokativus pane. Og husk, vi spiller både i København og i Aarhus. Når min søn kommer hjem, så får du en mand, du kan tale med. For den dreng er ikke dårlig skåret for to. Efter hvad jeg har hørt.